Jeg vil gerne sende en hilsen til Venstres landsmøde, og i særlig grad til Jens Rohde, som her i denne weekend, forstår jeg, bliver udnævnt til EU's spidskandidat til EU-parlamentsvalget i 2014. Jens Rohde og jeg har jo siddet i Europaparlamentet siden 2009 sammen, og jeg vil sige, det har været utrolig spændende at se, hvordan han har levet op til sine valgløfter, og jeg vil lige minde om et par ting. I 2009, der erklærede Jens Rohde, at han ville være den danske stemme i EU. Han fik ovenikøbet på hattekuglen af blandt andet Uffe Ellemann-Jensen, fordi han ikke var helt EU-begejstret nok. Det har han lært af. I dag, der siger han det diametralt modsatte, nemlig at han er stolt af at gå i spidsen for det mest EU-begejstrede parti i Danmark. Under valgkampen gjorde Rohde rigtig meget ud af at erklære, at der kun skulle være én linje for EU i Venstre. Ikke noget med, at Folketingsgruppen gjorde et, og EU-parlamentsgruppen under hans ledelse ville gøre noget andet. Nej, der skulle være én fælles linje. I 2011, da den venstreledede regering og Dansk Folkeparti indgik aftalen om forøget grænsekontrol, der blev det udfordret. Lad os høre, hvad den danske stemme, Jens Rohde, sagde til sagen i Europaparlamentet. Und ich gebe Ihnen recht, das ist Populismus. Deswegen eine wichtige Frage an die Kommission. Kann ein Land die Grenzkontrolle wieder einführen und doch im Schengen-Union bleiben, mit Zugang zur Informationssysteme etc.? Oder ist es ein Entweder-Oder? Die Frage ist wichtig für die dänische Demokratie. Hørte I også ordet populisme? Det mest omtalte valgløfte fra Jens Rohdes valgkamp i 2009, det er formodentlig de her famøse hegnspæle. Han ville sætte hegnspæle for, hvad EU kunne blande sig i. Også det er blevet modereret noget sidenhen. I juni 2012, der bliver Jens Rohde spurgt, skal Danmark være en del af Eurogruppen og en fælles europæisk finanspolitik? Og han svarer, vi skal være fuldt og helt med på de vilkår, som fællesskabet beslutter sig for. Hverken mere eller mindre, men svaret er ja. Citat slut. Altså, ifølge Jens Rohde, som ville sætte hegnspæle i 2009, så skal Danmark være fuldt og helt med, også i en fælles europæisk finanspolitik. Inden for disse tre centrale områder, der har Jens Rohde bevæget sig 180 grader, siden han blev valgt. Og om han de næste 2 år vil bevæge sig 180 grader igen og således ende ved udgangspunktet, det skal jeg lade være usagt. Men jeg ønsker alle i Venstre et fortsat godt landsmøde.